er gang i den på Sæby Mål lige nu. Ikke fordi der er så mange makraller, men der er faktisk pænt mange herinde i havnebassinet. Der kommer de ind og suser ind en gang imellem. Nu kan man se, jeg ved ikke om man kan se det på videoen, men de springer lidt rundt i småsild herinde. Og det er altså fordi makrallerne de jagter rundt efter dem. Og vi har vel fanget en 10-15 stykker nu her på fløde. Det er super hyggeligt og super morsomt, og der er god stemning hernede. Det er altså en af lækkerier. Aaron har fået glideflad på nu også. Han kan godt lide den afslappende stil. Så venter vi bare på, at makrallerne kommer forbi en gang mere. Det gør de der, tror jeg.